Hej hej, og velkommen til. I dag spiller vi Survival Chunks. Vi har jo et projekt, vi skal have fuldført. Vi snakkede jo om, at vi vil lave et hus hernede. Men skal vi gøre det lige om lidt? Og så lige nu, der tager vi lige en lille intro of awesome. Og i dag har jeg, som så mange gange før, taget en bekendt med. Ah, bekendt og bekendt. Hvad kan jeg kalde dig? En datter. Ja, jeg har taget en datter med i dag. Og den her specifikke datter er en ung dame ved navn Marie. Og hvor mange år er du er? 4. 4. Og hvornår er du bliver 5? Det er snart, ikke også? Det er til august. Det er nemlig rigtigt. Der bliver du 5 år gammel. Og så er du jo faktisk næsten teenager, har du sagt. Jeg kan godt lide at være teenager, men jeg kan ikke så godt lide at blive et. Kan du ikke så godt lide at blive et? Nej. Hvem er det, der æder dig, skat? Ink. Hvad er det, der kan finde på at æde dig? En dinosaurus. En dinosaurus? Jesus mand, møder du tit dinosaurer? Jeg kan ikke lide at blive et af dem, men hvis nu de ikke ædte mig, hvis den var en sød lille drage, så kunne jeg godt lide den, hvis den ikke var så stor til at spise mig. Åh ja, selvfølgelig. Så hvis det var en sød drage, så er de okay. Hvis det var en dragemor? En dragemor? Som var mor til mig? Ja, så ville du jo være halv drage. Hvordan tror du, det ville se ud, hvis man var halv drage og halv menneske? Hvis det nu var en drage, der godt kunne lide mig og passede mig, og hvis jeg ikke havde fået en ordentlig mor endnu, og så en drage godt kunne passe mig, og den var sød ved mig. Ja, det ville være lidt smart egentlig. Så havde man altid lige en, der kunne passe på en. Ja, fordi en drage, de er rigtig gode til at passe på. Vidste du godt det? Men hvad æder drager egentlig? Jamen, hvad æder drager? Æder de ikke sådan? Jeg tror lidt, at en drage, den kører efter det princip, der hedder, at den æder, hvad det lige passer den. Den æder lige, hvad den har lyst til, tror jeg. Jeg tror lidt, det er sådan, det fungerer med drager. Men hvad hvis den synes, jeg er lidt sød, men ikke for sød til at blive spist? Hvis den ikke synes, du er for sød, så den sådan får lyst til at spise dig måske? Hvad hvis den ikke har lyst til at spise mig? Jamen, det ville da være dejligt, ville det ikke? Ville det ikke være rart nok, den ikke havde lyst til at spise dig? Ja, men far, kan man stadigvæk falde igennem jorden i det blå der? Ja, lige præcis. Det her, det er noget værre noget. Det her noget, vi ikke skal falde ned. Så er vi nemlig på numsen, hvis vi gør det. Det ville være noget værre noget. Jeg tænker lidt, vi skal lige lave et lille hegn rundt om vores lille... Vi har jo lavet... Jeg kan ikke huske, om du har set det endnu. Men faren har jo lavet noget smart. Skal jeg lige vise dig? Min far? Ja? Kan du ikke lave hegn rundt om det der... Rundt om det blå, man... Rundt om det, man kan falde igennem? Jo, så når man ikke kan falde ned, det er jo måske faktisk en god idé at gøre. Men lige nu, der gør vi det, at jeg har lavet sådan en lille mark her. Det var dumt. Jeg har lavet en lille mark, hvor vi kan gro noget hvede, så vi kan lave brød. Skal det ikke også være en låge? Jo, den skal vi lige lave bagefter. Nu skal jeg lige have de der dumme får til at holde op med at gå rundt oven i min mark. Nej, de dumme får. Ja, kan du så komme ud? Fjolle får, var. Vi går lige sådan der, så laver vi en låge bagefter. Fjolle får, du skal altså gå ud af min fars mark. Ja, helt ærlig mand, kan du da lige komme væk med dig, din spæde. Kan du ikke lige få den til at dø? Jo, det kunne vi nok godt, men jeg tror egentlig hellere, at vi sådan skulle overveje at gøre noget andet der med den. Der var en and? Ja. Det er faktisk en kylling. Den er sød. Åh, lille kylde, rylle, basse, bamse, sukkernumse. Skal vi ikke få den til at... Skal vi ikke tage hånden og vaske den? Skal vi ikke tage hånden og æde den?
Men du ved godt, hvad der sker, når far han ærer dyrene. Så ender de jo altid med at dø. For det? Jamen, det er fordi... Jeg tror, jeg ærer dem lidt forkert. Tror du ikke? Jamen, hvad hvis du nu ærede den sådan fra hoved til hale? Vi kan prøve. Jeg finder lige mit ægesvær. Nej, ikke med sværet. Som bare med hånden? Ja, bare med hånden. Se, der kommer den. Nu bliver den ked af det. Undskyld for... Jeg synes, vi skal have en grillkylling. Synes du ikke? Mums. Jeg klipper lige det for her. Den ser ud, som om den har det varmt, synes du ikke? Hov, den går hernede for at køle sig af. Goddag, lille for. Far, jeg ser bare til, hvis der er en edderkop. Ja, det var sødt af dig. Jeg skal lige skrue op for den blæser der. Nu begynder computeren godt nok at larme, kan du høre det? Jeg klipper lige det her, så vi kan lave os en lille hæk, fordi nu synes vi skal til at i gang med at få lavet vores hus. Nu har vi jo snakket om det nogle gange og sådan noget. Jeg har i hvert fald snakket om det nogle gange, og vi har snakket om det i hvert fald én gang. Så jeg synes, at vi skal se at få lavet det her hus. Ja, men ved du hvad, far? Nej, hvad? Kan du ikke gøre sådan, at man ikke kan falde ned over det, man kan dø, falde ned igennem jorden på? Jo, det var faktisk en ret god idé, og det synes jeg helt bestemt, vi skal gøre. Det synes jeg helt bestemt, vi skal gøre. Hvem med en hæk med tårne på, så man ikke går derned? Det var faktisk også en god idé. Jeg tror ikke rigtig, man kan lave det i Minecraft, en tårnehæk. Desværre, det kunne være lidt sejt, hvis man kunne det. Ja, så kunne man selvfølgelig lave den der kaktus. Men så kommer den bare til at stå sådan lidt mærkeligt. Altså, så kommer den ikke til at være helt tæt. Så kan folk bare gå ind imellem. Men ved du hvad, far? I hvad? Jeg har tænkt på en god idé til at trøste Ludvig på. Ja, Ludvig, det er jo din kæreste. Ja, hvordan kan man trøste Ludvig? Ja, man kunne sige... Ej, Ludvig, du skal altså ikke være ked af det mere. Jeg skal lige tjekke noget. Bare fortsæt med at fortælle. Jeg bliver ved dig meget, meget længe, så længe du lever. Men det eneste, du skal gøre, hvis du skal hjem til mig, skal lige at snakke med min far om det. Ja. Jeg skal nok blive ved dig, så længe du vil have det. Hvor er du også bare en sød pige. Så tror jeg, at Lud bliver lidt glad igen. Det tror jeg også bestemt. Det er altså kun, hvis jeg er bekymret over, at Lærke ikke kan lide ud af. Ja, jeg Lærke er jo en af dine gode veninder. Ja. I leger meget sammen. Og hvis jeg blev lidt bekymret over, at du ikke gad at have Lud. Hvad så? Så vil jeg trøste ham lidt, hvis han blev ked af det, og Lærke sagde, at jeg ikke måtte lade, at han ikke måtte lege med mig. Okay. Og far? Mhm. Hvis Lærke sagde, at hun en dag sagde Lærke, at hun ikke kunne lide mig. Nå. Jamen ved du hvad, skat? Sådan er det faktisk nogle gange. Nogle gange, der bliver børn bare lidt sure på hinanden. Det ved du bliver også nogle gange lidt sur på de andre børn nede i børnehaven, jo. Du går op til, nogle gange har sagt til dig. Sådan der kan jeg jo altså godt falde ned. Jamen, jeg passer meget på. Og der var lige noget kul, jeg gerne vil have. Nå. Nu kunne du jo komme op til noget. Sådan der, cirka. Hvad skal du ind til? Jeg skal ned og have det kul her, fordi kul, det er ret godt at få i Minecraft. Fordi hvis man har kul, så kan man lave ting i ovnen. Så vi skal lige tjekke, om ikke vi har en pickaxe. En pickaxe? Nej, en pickaxe hedder det. Pickaxe? Ja, det er sådan en, man bruger til at, hvad hedder det, til at hakke sten og kul og alt sådan noget mere. Skal jeg overprøve, men hvad er det lyserøde for noget der? Det der? Ja. Det er kylling. Det er rå kylling, der lige skal steges, inden man skal spise det. Hvad er det, der sker, hvis man spiser rå kylling? Det ved jeg ikke. Så kan man blive meget syg, faktisk. Vidste du slet ikke det? Nej, det vidste jeg ikke. Det ved du nu. Nu har du lært noget nyt igen. Du er lidt sej, at du sådan lærer nye ting hele tiden, synes jeg. Der er noget, jeg tænkte på. Min far? Ja. Der går alle mulige dyr der. Ja, de er helt vilde med at gå deroppe. Men, Så noget som... Jeg tror noget som, der lignede en tiger. Det er for, at du prøver at skubbe til mig. Skør for.
tager vi lige en lille lur, og så det kan blive dag igen. Sådan der. Fordi så, jeg tænkte nemlig på, at vi kunne lave det her op. Det her, hvor jeg ligger i træ nu, ikke? At det kunne være gulvet sådan deroppe, hvor man kommer ind. Men så kunne vi jo lave en kælder, hvor vi så kunne gå ind i den her, ind i den her bakke derovre, eller ind i den chunk. Åh, oh, jeg passer på, jeg passer på. Åh, oh, det er godt, du lige hjælper mig med at huske det. Dernede kan man jo også falde ned igennem jorden. Nemlig rigtigt. Det havde du jo glemt at sige, åh nej, ja, nu falder jeg sikkert ned. Ej, det vil jeg ikke sige, for så kan det godt være, at jeg kommer til at falde ned. Og det gider vi ikke, så at faren bliver sådan lidt, øjsh. Men far, hvis du nu bliver rigtig ked af, så skal jeg nok sige, at jeg gerne vil være ved dig så længe du siger, at jeg skal komme. Åh, hvor er du sød. Så du vil trøste mig lige indtil jeg var færdig med at græde? Eller hvad? Altså far, mm-hmm. Du må selv se, om du kan blive lidt glad igen, tror jeg. Okay, men du skal nok blive hos mig. Jeg skal nok blive hos dig, så længe det er weekend hjemme ved dig. Så længe det er weekend hjemme ved mig? Jamen. Så længe vi skal lave weekend hjemme hos dig. Jamen skat, du bor jo hjemme hos mig, ikke? Og så er du på weekend hos mor hver anden weekend. Den her weekend, der skal du være hjemme. Men så i næste weekend skal du hjem til mor jo. Ikke? Nå, hvad er du ude på? Hvad er jeg ude på? Du er ude på at fortælle mig noget, du slet ikke har fortalt mig. Hvad er det? Hvad sagde du egentlig? Jeg kan ikke huske det. Jeg aner ikke, hvad du snakker om, skat. Hvad sagde du egentlig? Jeg kan ikke huske det. Jeg sagde, at du bor jo hjemme hos far, og så er du på weekend hjemme hos mor nogle gange. Ikke? Ja. Ja. Hvad? Ja, så var du begyndt at ævle om et eller andet mærkeligt, som jeg ikke lige helt forstod. Du ævler jo nogle gange. Men far? Ja. Hvad skal vi lave noget i kælderen? Jamen, det var det, jeg lige skal have fundet ud af, faktisk. Vi skal også have fundet ud af, hvor stor kælderen skal være, og hvor højt der skal være til loftet og sådan noget der. Og vi skal også lige have lavet det her, så vi kan få lavet en ordentlig Ved du, hvad? Der kan være alle mulige ting på, som ligner noget af mit værelse. Jamen, det er bare ikke helt god nok til at bygge Minecraft til, at jeg kan lave, skal. Jeg vil ønske, jeg var. Men jeg tror ikke helt, jeg er god nok til at bygge det. Du kunne lave en computer til mig. Åh, der var jo lige ved at skulle have den. Du godeste, jeg var lige ved. Skynd dig op igen. Åh, jeg skynder. Tak for hjælpen, Marie. Du ville jo ikke græde, vel? Nej, det har jeg ikke lyst til. Ikke lige nu. Det kan vi gemme lidt. Indtil vi slet ikke kan holde tårerne tilbage længere. Jesus. Nej! Det er snyd at flyve. Ja, det er det. Det er snyd at flyve over. Det er nemlig bare skide meget snyd. Så derfor laver vi lige en lille bro. Man kan gå over. Slå dig for, at det stod lige at spise noget græs. Pas på. Du godeste. Godt, du sagde det, Marie. Nej. Pas på lige det for. Nej. Det lille får. Vi kan jo se, om vi kan finde nogle andre får. Ja. Du er sød. Ligesom lige ærer mig på kinden, når det sådan lidt trist for mig. Det var lidt sådan for det andet for, men du skal ikke være så ked af det. Okay. Skynd dig. Du må over. Du må tilbage. Men lige vil gøre den her lidt større, så det ikke er så nemt at falde ned. Men ved du hvad for? Ja, hvad? Næste gang vil der få falder ned i jorden. Ned igennem jorden. Så skal du bare tænke, vi kan bare finde en nyt for. Nå, er det bare sådan, man gør? Så tænker man bare, skive er med det. Jeg finder bare et nyt. Og vent, det var jo dumt, det der. Din far, han er ikke så kvik altid. Hvad var dumt? Det der. Jeg skal have sådan, at den her melon, eller hvad fanden der, vi har plantet der, den kan vokse. Men far? Ja? Kan du ikke komme ud og svømme, du? Jo, jeg håber lige vandet. Det var dejligt. Kan du ikke? Se, plask. Kan du ikke lige gøre sådan, der kommer en boble i vandet, du? Det gør jeg her. Jeg prutter i vandet.
altså far, din skøre hængerøv. Ved du, hvad du kunne lave til mig, som ikke er så svært? Nej, hvad? Et bord. Ja, det kan jeg i hvert fald godt lave. Okay, nu skal vi se. Nu skal vi lige have fundet ud af, hvor... hvor stor vores kælder skal være, ikke? Vi kan sige, at den skal fylde hele det her nedenunder. Men så skal vi finde ud af, hvor højt der skal være til loftet. Der skal være lidt højere end det her. Du kan godt se, det skal være lidt højere end her. Så vi skal måske to ned eller sådan noget. Sådan herned til, agtigt. Så I har sådan der op til loftet. Det synes jeg er meget fint. Ja, men far, hvordan laver du egentlig en figur til mig, til når jeg skal spille Minecraft? Så skal du have lavet en figur, en Minecraft-figur. Jamen, må det være, skat? Det er jeg faktisk i gang med at få styr på. Og der er faktisk en rigtig sød pige, som ser med på vores videoer, som også hedder Marie, som faktisk har lavet en figur, som man kan bruge til dig, når du skal spille Minecraft. Men altså igen, det tager lige lidt tid, for du skal jo lige lære at spille det ordentligt og sådan noget. Fordi når du spiller det lige nu, så er det jo sådan noget, så står du jo bare og kigger ned i jorden. Og det skal vi skal lige lære at spille spillet ordentligt, ikke? Er det ikke det, vi skal? Ja, men ja. Hvis man ikke vil min far, ved hvad jeg har lært? Hvad har du lært? Hvis man pumper luft i noget, så kan det jo flyde på vand, hvis man puster luft i det. Det er faktisk helt rigtigt, ja. Derfor er du lige med at falde ned. Åh, det kunne stå. Og Marie, du hiver lige en ledning der. Pas lige sådan, nu er jeg lige ved at flå hit til, der er hovedet på mig. Hva? Ja. Yeah. Du må bare tænke pyt med det, så prøver vi da bare igen, hver gang du falder ned igen. Nå. Jamen, det, jeg bliver så sur, når jeg falder ned. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor faktisk. Ved du, hvorfor? Nej. Måske er det, fordi du ikke gider dig nu. Ja, det tror jeg faktisk lidt, det er. Det tror jeg faktisk, du har ret i, skat. Det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk, det er det mest korrekte, nogen nogensinde har sagt. Jeg tror, det er, fordi jeg ikke gider dig ned. Fjoller vi lidt nu? Du fjoller. Nej, det er dig, der fjoller. Nej, det er dig, der fjoller. Jeg griner bare. Og pas på, at du ikke falder ned, skat. Du læner dig meget langt bagover nu, synes jeg. Far? Ja? Yeah. Hvis du sætter foden derned, så får du bare hovedet med ned. Ja, er det måske rigtigt nok. Kan du huske den gang, du ikke blev så sur af at falde ned igennem jorden? Ja, der var en enkelt gang, hvor jeg lige var sådan helt... Nå, nå. Men nu bliver jeg sgu sådan lidt sur. Jeg bliver lidt sur over det, fordi jeg synes, det er så træls. Det er virkelig det irriterende. Ved du, hvorfor jeg grinte? Nej, hvorfor grinte du? Fordi du sagde korrekt. Fordi hvad? Fordi du sagde korrekt. Sagde korrekt? Korrekt. Hvad betyder det? Du sagde korrekt. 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 Nå, sagde jeg det rigtigt? Er det det, du prøver at sige? Altså, jeg sagde det korrekt? Ja. Nå, hvad var det, jeg sagde korrekt? At du ikke gader ned igennem jorden. Nå. Okay, så forstår jeg måske. Nå, så er du Et værd, tror du, du skal lave på loftet. Nej, hvad tror du? Så altså, i stedet for at sætte ild på gulvet, så tror jeg, du må sætte lys på væggen. Men det er faktisk ikke for at sætte ild på gulvet, det er faktisk mere for, at, hvad hedder det, det er faktisk mere for, at der ikke skal komme monstre herinde, fordi monstrene, de kommer jo, når der er mørkt i Minecraft, så er det monstrene, de kan dukke op. Og det gider vi ikke. Vi gider ikke de dumme monstre, vel? Ja. Der var et skelet dernede i bunden, så du det? Det var lige dernede lige før. Det så jeg godt. Min liv er faldet ned af hånden. Du godeste. Skund. Jeg skal nok sige til, for ellers ryger du bare alligevel ned. Ja, det er måske rigtig nok. Far? Mhm. Jo mere den bliver lang, jo flere ting kan der være ved siden af hinanden. Det er fuldstændig korrekt, hvis jeg forstod, hvad du mente. Korrekt altså. Nogle gange, Marie, så tror jeg, ved, hvad du mener, når du siger noget. Men så går det op for mig, at jeg havde ingen anelse om, at det var det, du mente, når du så forklarer mig, hvad du faktisk mente. Det synes jeg er lidt sjovt. Sørgeligt? Nej, sjovt, siger jeg altså. Det er ikke sørgeligt, din prut. Jeg forstod bare ikke, om du sagde sørgeligt eller sjovt. Nå, okay. Sørgeligt rimer jo ikke. Nej, det gør det ikke. Altså, man kan faktisk også sige, at det er et bogstavrim, fordi det starter med det samme bogstav.
Det er ligesom brutale Brian. Det starter begge to med B, så man kan sige, det er et bogstavrim. Mundre Marie, det er også et bogstavrim. Er det ikke sejt? Mm-hmm. Så det behøver ikke at lyde ens, bare for at det rimer. Nogle gange kan det godt rime, bare fordi det har samme forbogstav. Forstår du det? Ja, men jeg forstod det bare ikke helt som et bogstavrim. Nej, men det er også lidt svært egentlig, fordi normalt så skal rim jo, de skal jo lyde lidt ens, for man siger, at det rimer. Men det hedder bogstavrim, når man bare bruger det samme forbogstav. Det er ligesom den der, to tossede tanter, to toede tirsdag til Thisted, eller sådan en retning. Det er også et bogstavrim, fordi det starter hele molevitten starter med T. Åh, nu skal vi lige skynde os at få en lille lur. Prøv at se, det er en kat. Goddag, lille mis. Goddag, lille mis. Og der er en zombie. Kan du se den? Der? Ja. Åh nej, vi gør lige klar til, når vi vågner, så dræber vi den. Kom an, zombie røvbanan. Haha! Den kan ikke narre os, det kan den vel ikke? Nej. Haha, vi dræbte zombien. Far? Mhm. Du kunne faktisk komme ned i kælderen. Kunne du lave et lille bur med mad og drikke, hvis nu du skulle have et lille kæledyr. Ja, sådan en lille kattekilling som den der måske. Den er bare så sød. Ja, altså man skal snakke helt op i det her toneleje og være sådan helt. Det gør den lige lidt bredere, den her. Men langt væk, så kan man jo ikke høre, hvad en anden siger. Det er rigtigt. Du godeste. Far, det gør ikke noget, hvis du bliver sur. Gør ikke noget, så siger jeg bare, far, stop, så med, vi er sur. Det gør jo ikke ting. Det gør jo ingenting. Nå, det er godt, jeg har dig. Der var så en lille rød ting. Det er en rød ko. Som man kan vel få de her, der kan man få sådan en svampestuning, hedder det. Hvis man malker de røde køer, så giver de svampestuning, fordi der vokser svampe på dem. Er det ikke sejt? Ja, skal vi så ikke malke en ko? Det har vi gjort. Ja, det gjorde. Nej, der var du har vist ikke. Der var du vist ikke med, da jeg gjorde det sidste gang. Men det kan vi gøre. Nej, det kan være, vi kan gøre det næste gang. Vil du være med til at spille mere på den her næste gang, jeg skal optage? Ja, men ved du hvad, far? Nej. Hver gang sætter lys i dit hus. Så når der kommer et monster, så slukker I bare, så hælder I bare vand på lyset, så I kan komme ind. Okay, er det sådan, de gør? Ja, hvis de kunne. Så er de ikke så søde, er de? Nej. Det er da ikke pænt at gøre, når nogen de har lavet noget. Så de bare hælder vand ud over det. Altså, dumme monster. De monster må aldrig gøre os noget. De skal altså være søde ved os, synes jeg. Jamen, jeg mener bare, de er monstre, de skal ikke dræbe os. Nå, ej, det synes jeg heller ikke. Det må de gerne lade være med, sådan for min skyld i hvert fald. Vi hopper lige hen og kigger, for vi vil gerne have nogle flere træer. Ja, vi vil gerne have nogle flere træer. Hvorfor vil du gerne have mere træ? Vi skal bruge en masse træ, jo. Skal du ikke hælde lidt vand på det, så det vokser du? Nej, det behøver man ikke. Men vi kan lege, at vi tisser på dem. Ja, så vokser det nemlig. Hov, der var en lavkage til os. Ja, se. Der tisser vi på det træ. Der vil tisse på det træ. Sådan der. Nu vokser de sikkert. Voks, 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 voks. De dumme troks. Du er tosset, skat. Men hvorfor er det, du er tosset? Er det, fordi du har en tosset far? Jeg lærte at være tosset af dig. Oh my god, du er meget højt inde i mit øre, skat. Far, prøv at smække lavkagen lige inden i træerne. Vi gør sådan her, vi gør. Og så smæk den ind i træerne. Vi kan smække lavkagen lige i hovedet på grisen.
Kom her, lille gris. Smag min lagkage. Lille gris. Smag min lagkage. Lille gris. Lille gris. Og, nej, vi lagkagede den helt ihjel. Se, nu står fåret og kigger så meget bebrejdende på mig. Helt ærligt, Brian. Du slog fåret ihjel. Nej, grisen. Jeg er meget skuffet over dig. Hele fårefamilien vender ryggen til dig nu. Farvel for evigt. Åh nej, hvad skal jeg dog gøre? Du må se, om du kan finde en kat. Jeg har faktisk en idé, Marie. Det er noget, vi lige skal have ordnet, inden vi skal stoppe optagelsen. Fordi jeg synes, vi skal måske samle nogle dyr. Så vi kan lige stille lavkagen der, så vi lige smage på den. Den smager godt, den lavkage. Nu spiste jeg hele lavkagen. Jeg synes, det kunne være godt, og hvis vi havde nogle dyr, vi sådan ligesom kunne, vi sådan kunne bruge til at lave mad af og sådan noget, ikke? Ja. Det tror jeg nemlig ville være ret godt, hvis vi sådan var sikre på, at vi havde. Så havde vi næsten altid mad, jo. Sådan der. Ja. Der og der, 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 der. Og så skal vi bare lige have fundet noget hvide. Vi skal lige finde et sted, hvor fårene skal, eller hvor dyrene skal være, fordi jeg synes, det skal næsten kun være gris. Grise eller får. Grise og kør er det eneste, jeg sådan rigtig vil have. Men hvor skal vi have dyrene henne? Vi kan selvfølgelig have dem her. Så skal jeg bare lige have fat i min trofaste skovl. Kan du ikke også tage noget hundekød? Skulle du ikke have noget stuerest? Noget stuerest? Det er stuning, din knoldsparker. Det skulle ikke være fri for stue. For stuerest. Du er tosset, du aner ikke, hvad stuerest er. Du har aldrig i dit liv haft stuerest, din hængerøv. Hvad er stuerest? Det er, når man ikke har opført sig ordentligt, og man så får at vide, så kan du godt gå ind på dit værelse og blive der i 3 dage. Eller 3 år, faktisk, ved du hvad? Ja. Dengang far han var dreng, ikke? Der fik jeg engang stuerest i 30 år. Jeg blev først lukket ud for et år siden. Er det ikke forfærdeligt? Jamen, fik du mad? Ej, næsten ikke noget som helst. Det var meget hårdt, og jeg græd og græd og græd og græd og græd og græd. Men der var ikke nogen kære mor, der var ikke nogen, der ville hjælpe mig. Ej, bare ærgerligt. Så kunne jeg bare lære at opføre mig ordentligt. Ej, det passer ikke, skat. Det er bare pjat. Løg du, eller løg du bare? Jeg drillede bare. Det var bare for sjov. Men havde du en dag fået stuerest i 3 dage, eller bare 2? Jeg fik meget stuerest, da jeg var barn, fordi far han var ikke altid lige god til at opføre sig ordentligt. Det kan du prøve at spørge farmor om næste gang, du skal op og besøge farmor. Du kan prøve at spørge, sig mig en gang, farmor, var far altid en sød dreng, eller var der nogle gange, hvor han ikke var så sød? Så siger hun, der var godt nok mange gange, hvor han ikke opførte sig ordentligt. Det tror jeg ret sikkert, hun siger. Hvad hvis hun sagde, at det var kun lige 3 dage? Åh, du godeste fuck, jeg var lige ved at falde ned. Shit, man. Jesus. Kom, lille gris, kom. Kom. Nu vil grisen have. Hvad er det der for noget, du giver grisen? Det er hvide. Kom, lille gris. Se, sådan lokker man en gris ind. Så har vi fanget en gris. En gris og et får. Det er meget godt. Så kan vi sådan ligesom, næste gang der kommer en gris, så lukker vi den ind også. Og så har vi starten på noget stort. Men vil du sige farvel til folk derude? Farvel. Hvordan var det nu, du skulle sige Marie from Denmark signing off, ikke? Var det ikke sådan? Nej, Marie from Denmark, farvel. Nej, det var sådan, det var, ja. Og Brian from Denmark signing off. Peace.